Ja, velkommen igen. Så skal vi til at ryge noget hash. Vi skal se, om vi kan ryge hash, indtil vi dør. Så vi se, om man hoster op, kaster op, eller hoster meget, inden man dør, eller om man kan... Kan man dø af at ryge hash? Skal vi lige dokumentere. Vi laver et videnskabeligt forsøg. Kan jeg pille? Vil du gerne dokumentere? Jeg har hashpiben med meget hash. Rigtig fyldt med hash. Blandt med tobak. Prøv at se mig. Suge så meget ned i lungerne, så vi dør af røg, eller det hele vi bliver kvalt i det her. Så er det lidt ryge mere. Og virkelig at komme ned i koma-tilstand, hvor man er tæt på at dø og sådan noget. Kan du ikke holde dig røg nede? Altså. Vi prøver igen. Kan man dø af at ryge hash? Hvis vi kunne lugte det her, så ville vi vide det. Rigtig god ryger og sejr ryger hash. Kommer rundt i stedet. Jeg er tæt på, jeg føler mig... Jeg synes, vi skal ryge noget mere. Kan man dø af at ryge hash? Ikke lige nu. Nu føler jeg tæt på det. Jeg kan være... Hjertet stopper og blodet... Måske ikke. Så på nu. Det er 3. verdenskrig. Jeg har lige været det hele. Okay. Jeg overlevede. I survived. Kan vi prøve sidste gang? Jeg kan se alt nu. Ja, vil du? Jeg Jeg er næsten ikke klar med det. Du vil alt. Nu må jeg dø. Du har potentiale for alt. Du er chef. Nu dør jeg. Du er chef, Bams. Ligesom jeg. Nu døde jeg. Ligesom jeg, du er chef. Jeg synes, I skal prøve det, fordi... Mor. Jeg må ikke dø. Nej, du må ikke filme mig, ja. Det kan